Processen ved et kraftvarmeværk starter således hernede, hvor vi afbrænder kullet, hvorefter vandet i rørene bliver omdannet til damp og fortsætter ud i turbinerne, videre ud i generatoren, ud til transformerstationen, hvorefter den bliver fordelt til elektrisk energi ud til husene. Den kan også køre den anden vej, hvor det bliver til damp ud i turbinerne og bliver fordelt ud til husene som fjernvarmeanlæg. Processen gentages således igen og igen, tilførsel af nyt vand og så videre. Fordelen ved at have kraftvarmeværk, hvor der både producerer strøm og varme, er, at hvis du kun producerer strøm, så skal der et andet anlæg, der skal også kunne producere fjernvarme. Således skulle du producere mere CO2 og mere fossile brændstoffer.